Godmorgen. Nå, jeg nåede det ikke. Men klokken er 9. Klokken er 9 nu. Vækkeuret har ringet et par gange her. Jeg vil bare starte videoen lige, den var 9.00. Yes, men det er bare det som vanligt. Skal have noget lys i luften. Men jeg skal lige have mine shorts på. Sidder i underbukser her. Men det var godt nok mange, det var mange videoer, jeg fik optaget i går. Så det er også fint nok. Fordi de ligger på min YouTube-kanal. Nej, jeg er glad for, at jeg fik optaget de der fire plader der. Det er godt. Det bliver nok bare ved med at være resten af året siden her. Godt. Og diesel, tåget diesel. Men det var faktisk ikke så koldt. Det var sådan ikke lunt. Det var sådan, der gik ned til Lidl og sælge flasker i forgårs eller sådan noget. Var det ikke sådan frost, det var sådan tåget diesel. Så det er fint nok, at der ikke er 5 grader frost nu. Yes, jeg forsøger at have noget luft ind. Mit glas har gået i stykker, faldt på gulvet og ordentligt kæmpe larme her. Så jeg skal også lige kigge på det. Der ligger glasset her. Jeg skal lige kigge, om der ligger sådan nogle dele, man kan skære sig på. Men jeg har sådan set, nu er lige vågen, jo. Ej, jeg er ikke lige vågen. Jeg vågen er tun og sådan. Men jeg må skrue mit vækkeur lidt længere tilbage, sådan er altså 9, det er jo ikke ligefrem sådan særligt tidligt. Klokken 9 er jo ikke sådan specielt tidligt, jeg kommer op, og heller ikke sent, jo. Men på den tid, så skal det også være sådan, at jeg er op. Jeg er op og i tøjet og sådan noget klokken 9. Derfor skal mit vækkeur lidt længere til de 10 minutter mere tilbage, tror jeg. Til klokken 8:30. Yes. Men der røg mit glas. Men det kan jeg jo lige lave en video om. Mit gamle plastikglas er gået i stykker. Men det er mandag i dag. Det er mandag, god mandag selvfølgelig, og I have en god ny uge. Så jeg skal lige have et par minutter nu, jeg går over og nuser lidt rundt. Så jeg vil stoppe videoen.